eller hvad, Lars? Nej, nej. Hvem har I meldt sig på? Åh, der er rigtig mange, der melder sig på, men vi har 10 fantastiske løbere i dag. Elisabeth er den ene af dem, og jeg er den anden, ja. Og Maja-Brit Lund er den tredje, ja. Og Kit Thiele er den fjerde, og Lars Hermin er nummer 5, og Øssi, og den resten, det kan jeg ikke sige, for det er, han er islænding. Han er nummer 6. Men du gør et forsøg, ja. Ja, lige præcis. Og Claus i Hell, og Niels, han er ekstra reserve og dobbeltløber. Ja, ja. Og han er også med ud at løbe, ja. Simpelthen. Det er det. Og så kan jeg starte et kus mere, og så er der... Hvad fanden er nu? Og Kirsten hedder? Fik du også sagt. Kirsten fik jeg ikke sagt. Ja. Og Martin. Ja, yes. Det er godt. Hvor mange er vi oppe på? Vi er næsten oppe på dem alle sammen. Kan vi tælle til 10? Og Claus, har vi sagt det? Ja. Det er rigtig mange. Det er cool. Så skal jeg lige se t-shirten her. Det er klart. Nå, det er godt. Og så tag lige den bagsiden også. Ja, det er godt. Og her. Men det var godt. Sådan. Yes. Jeg skal over. Ja, så må de ligesom have det ud af systemet. Ja, ud af systemet.